så er den mægtige el her. Du kan få den som hoodie, t-shirt, taske eller penalhus. Hop ind på denmandigel.shop og bestil din mægtige el allerede i dag. I dag skal vi lege gemmeleg inde på min pet simulator server. Og det er derfor, jeg står herinde sammen med en masse søde mennesker. Hvis du undrer dig over, hvor du fundet dem hen, og hvem er de? Jamen, det er nogen, der er inde på min Discord server, fordi jeg har rent faktisk åbnet min Discord server, så alle kan joine. Og der ligger en link nede i beskrivelsen, hvis du er interesseret. Der er også nogle giveaways på pets, og i dag der skal vi altså lege gemmeleg inde på min pet simulator server. Hvis du synes, det lyder spændende, så giv videoen et kæmpe like, og fik jeg sagt, at jeg skal gemme mig, og den, der finder mig først her i dag, de får rent faktisk et pet, og så spiller vi nogle forskellige runder. Jeg tror, det bliver super awesome. Alright, venner. Alle sammen, de står nu her ved springvandet. Jeg har lige forklaret dem reglerne, og det, jeg har sagt til dem er, lige om lidt ved at gå ud og gemme mig, de skal vente her ved springvandet, og når jeg så er klar til at blive fundet, så skriver jeg klar i chatten, og så må de finde mig. Så nu har jeg tænkt mig at gå ud i Roblox, pet simulatorverden, og finde et gemmested, og lige så snart jeg skriver klar i chatten, så må de altså prøve at finde mig. Og blot for at forvirre folk, så har jeg altså tænkt mig og sådan bruge mit hoverboard herned. Måske vil jeg rent faktisk gemme mig. Skal vi lige prøve at se, om jeg kunne gemme mig på den anden side af kanonen her. Fordi jeg skal lige se. Jeg ved, man kan komme om på den anden side af kanonen her. Man kommer om på den anden side og stå derovre. Okay, det prøver vi lige. Det prøver vi lige, venner. For nu skal I se her. Jeg ved, at man kan hoppe op herovre. Vi skal lige sikre sig, folk. Jeg kigger ikke. Okay. Så det vi skal, ikke? Vi hopper op her, ikke? Det bliver et sindssygt godt gemmested, det her, ikke? Det håber jeg i hvert fald, det gør. Oh. Hvis det faktisk ikke lige, man kunne stå her. Man ser mig her. Jeg tror ikke, okay, vi kører her. Vent. Så det vi gør, vi skriver klar i chatten. I må lede nu. Og venner, jeg tror ikke, man kan se mig her. den første, han går forbi derovre. Prøv at se, han tager forbi kisten derovre, ikke? Den forbi ved den store kiste. Jeg ved ikke, om han kan se mig her. Måske kan de se mig. Jeg ved ikke. Altså, de kan jo se, at de må skrive i chatten, hvis de mener, at de har fundet mig. De kan tjekke. Det kan faktisk godt være, at de ikke kan se mig her. Han går forbi der, han går forbi der. Det er mega nice. Jamen, det er en nervevirrende, det her. Det er meget sjovt, det her, vil jeg sige. Okay. Men han går altså rundt der, ikke? Ikke fundet mig nu. Man skal sådan lige kende til, at man kan hoppe op her, ikke? Folk er ude og lede. Kan vi lige fortælle, hvem der er med? Vi har Chip. Vi har Ducky Duck-drengene. Vi har Fat Batman. Det er mig, Los Elias. Så har vi Markus. Vi har Marie. Vi har Peter. Vi har Pink. Vi har Plinby. Vi har Iyer, og jeg tænker, at det der, det er ikke den rigtige Plinby, vel? Nej, det er bare rimelig base, men det... Nej. Der kommer en der. Lad os lige prøve at se. Kunne han finde på at kravle op her? Ej, han kravler ikke op her. Okay, de går simpelthen videre, og de leder alt, hvad de overhovedet kan. man bliver sådan lidt nervøs, når de kommer herover. Ham der, Fat Batman, han kunne måske godt finde mig her. Jeg står lige her. Det kan godt være, vi skal skrive en ledetråd. Skal vi spørge, har I brug for en ledetråd? Nogen skriver nej. En skriver ja. Okay, jeg tror, jeg bliver fundet nu. Jeg er fundet! Så lige nu, der skal vi hente vores første, hvordan er det nu? Withdraw. Der, så tager vi den ud, ikke? Og så skal vi bytte med, hvad var det? Yeah! Yeah! Det var ikke der. Vi skal ind i trade. Så går vi ind til yeah. Og så sætter vi en trade request. Og så skal vi lige finde den der. Værs god. En rainbow ghoul horse. Afsted til diamond red. Så vi gør os altså klar til den næste runde. Alle kender reglerne, ikke? Og nu ved vi, at det er i hvert fald en, der kigger sådan et sted, hvor man kan bokse hen, ikke? Så lige nu, vi har dem alle sammen tilbage, tror jeg. Så vil jeg gå ud og lede. Vi er klar til runde 2, og nu vil jeg simpelthen gå ud og gemme mig her i Roblox-verdenen. Og jeg tænker, at jeg skal teleportere mig til en anden verden. Jeg tror lige, at jeg tager mit hoverboard på, bare lige for at forvirre folk lidt. Så går jeg den her vej, lige snart at de ikke kan se mig mere, så vil jeg teleportere til en anden verden. Og så vil jeg begynde at gemme mig. Skal vi se, kan de se mig her? De kan teknisk set stadig godt se mig dernede. Så jeg skal lidt væk, ikke? Jeg skal lidt bit smule væk. Altså, tænk mig at gemme mig et eller andet crazy sted. Jeg håber, det er et crazy sted i hvert fald. Skal vi lige se. Det er faktisk lidt ærgerligt, at Halloween-updaten ikke er her mere, fordi der var et fuldstændig sindssygt sted der. Kan vi lige prøve? Lad os prøve at se, nu går vi lige ind her. Hvor vi teleporter. Så teleporterer jeg mig hen til... Skal vi lige prøve Heaven Island og se, om der er et sted, jeg kan gemme mig derinde? Lige prøve at se. Kunne være, at vi kunne gemme os et eller andet sindssygt sted her. Lad os lige prøve at se. Kan vi komme op på den her? Det kunne være fedt, hvis vi kunne komme op her, ikke? Kan vi komme ind?
Det er det perfekte gemmested. Vi skriver klar. Det er så snyd. Oh, Marie var lige der. Oh, måske kan hun se min talebobler. Oh my god. Jeg ved det ikke. Jeg er totalt gemt lige her. Prøv at se. Jeg ved ikke, hvorfor at den stod sådan lidt der, men... Hvis du kigger her. Åh nej. Åh nej. Okay, vi må se her. Vi gemmer os i hvert fald, ikke? Og kan vi... Vi kan holde øje med folk, kan vi ikke? Okay, jeg kan sådan prøve at zoome lidt ud, ikke? Det er det bedste, jeg kan gøre, ikke? Så hvis folk kommer forbi her, der er altså en, der allerede går forbi der, ikke? Var det... Det var vedkommende, der fandt mig før, tror jeg. Finder jeg mig igen? Åh nej, han kigger. Han kender de her steder. Han kender de her steder. Var det den samme? Jeg tror måske, det var den samme. Jeg ved ikke, jeg er lidt tvivl. Men de kender altså de her skyhemmelige gemmesteder. Jeg kendte dem ikke. Det var rent tilfældigt, jeg fandt dem. Oh my god, hvad sker der, venner? Det er crazy. Åh, de løber derovre, ikke? De tjekker skyerne, så der er en god chance for, at de rent faktisk finder mig her. Jeg troede, at jeg havde verdens bedste gemmested, og det var så ikke verdens bedste gemmested. Vi må lige prøve at se. Okay, han gik forbi, men vi har altså en derovre, der virkelig tjekker skyerne. Skal vi lige prøve at se? Jeg er lidt tvivl, om det er den samme som før. Skal vi prøve at se? Kan vi zoome ind? Lad os lige se, hvem er det, der kommer her? Det er Pink. Okay, Pink går og gemmer sig her, ikke? Lad os lige prøve at se. Pink. Måske finder Pink mig. Pink går i gang med at farme kister. Pink kunne godt finde mig. Vi har en mere, der er Pink herovre. Og det er sådan nogle fede, det er sådan nogle fede skindrenge. Eller piger. Jeg ved ikke. Vi har en, der stadig kigger i skyerne herovre. Det er for fedt, det her. Du er gemt godt, skriver Dakadak, drengene. Jeg prøver. Jeg vil lige prøve at kigge rundt. Jeg kan zoome ind til first person her. Jeg kan nemlig kigge rundt her. Jeg ved faktisk ikke, om det afslører min position. Gør det? Jeg tror ikke, det gør. Alright, det er så fint, det er så fint. Okay. Jeg ved ikke. Der er ikke nogen lige her, så vi kunne godt spørge, om de skulle have en ledetråd. Vi kan også lige vente til, at der rent faktisk er nogen, der skriver. Vi kan lige kigge ud her, ikke? Prøv at se. Jeg er jo teknisk set synlig lige nu. Det er crazy, det her, venner. Det er crazy. Det er mega crazy. Og vi har ingen, der lige teleporterede derovre, som forsvandt. Jeg så ingen lige herovre før. Jeg ved ikke, om I nåede at se det. Vi vil gerne have et hint. Okay, så skriver vi... Et sted i Fantasy World. Lige nu. Nu kommer de tilbage her. Nu kommer de tilbage. Nu må vi lige se. Det var ham, der fandt mig før. Det var Jia, der fandt mig før, tror jeg. Skal vi se, om han finder mig igen? Han tjekker skyerne. Jeg zoomer lige ind. Han er lige der. Kommer han herover? Det er spændende, venner. Jeg tror, han finder mig. Han ved måske ikke lige her, at man kan gemme... Jeg tror, han kommer her. Han finder mig. Han fandt mig igen. Så vi har altså en, der har vundet 2 runder i træk. Og det er jo ikke engang fordi, at de andre ikke var tæt på. De stoppede bare med at tjekke skyerne. Alright, så vi henter en ny en her. Ikke? Vi skal lige huske at trykke withdraw. Tager vi den der. Withdraw, ikke? Så har vi taget den ud af banken. Og så skal vi bytte den samme person igen. Altså, det er jo ikke færdigt til. Alle har haft de samme muligheder for at vinde. Så nu prøver vi lige. Lad os se. Der. Ready. Og trade. Okay, skal vi tage en... Lad os prøve at lave en runde, hvor vi giver en Dark Matter gul horse. Så vi skriver her. Sidste runde. Og præmien er en Dark Matter gul horse. Alle til springvandet. Så nu vil jeg gemme mig igen. Og jeg synes ellers, de 2 første runder, der fandt jeg nogle virkelig gode gemmesteder. Jeg tror, for at forvirre, at vi ikke får den samme vinder igen, så skal vi nok simpelthen vælge et sted, der ikke er så bugt. Jeg har været heldig at finde nogle steder, som jeg umiddelbart ikke troede, folk kunne finde mig i. Men de har været rigtig gode. Den samme har været rigtig god. Jeg tror også, de andre virkelig har kæmpet for at finde mig. Men lige nu, der skal vi skal finde et nyt sted, ikke? Vi kunne godt lige undersøge nogle steder. Jeg tænker, jeg teknisk set har nogle rigtig, rigtig gode sådan, muligheder for at lede eller finde nogle steder. Lad os lige prøve at se. Jeg vil lige prøve at tjekke Samurai Island, ikke? Vi kunne godt gemme os i den samme Fantasy World, ikke? Det tror jeg ikke, de ville forvente. Lad os lige prøve at se her. Kan vi bokke os op i træet? Jeg ved jo ikke, hvor de har søgt den de andre gange. Jeg kan faktisk komme lidt op i træet. Hvis jeg nu kunne bokke mig helt op i træet, så havde det været for fedt. Lige prøve at se, om vi kan det. Det kan godt være, vi kan komme op. Jeg ved det faktisk ikke. Det her har jeg aldrig prøvet. Jeg var bare lige sådan... Jeg tænkte, det kunne godt være. Jeg tror simpelthen ikke, det kan lade sig gøre, desværre. Okay.
Den er no-go. Lad os prøve at se, hvad kan vi ellers? Er der noget her? Den her ø, den er ikke god. Lad os prøve at tage Head Island og se, om der er noget lækkert, vi kunne gemme os her. Det tror jeg ikke. Den bliver for svær at gemme sig i. Så lad os prøve at tage et smut til Alien Forest måske. Lad os se engang. Nu skal vi lige se, for jeg ved, man også kan hoppe op herover, ikke? Men det kunne være fedt, hvis man kunne gemme sig et eller andet sted, som de umiddelbart ikke havde tænkt sig at kigge. Kan vi komme ind i de her måske? Det er et godt gemmested. Jeg ved ikke, om de vil se mig her. Vil man se mig her? Kan jeg gemme mig her? Okay, vi prøver, venner. Vi prøver. Lad os prøve at se. Vi skriver. Klar. Også fordi måske den, som har fundet mig de andre gange, forventer måske, at jeg gemmer mig et eller andet sindssygt sted. Lige her. Jeg ved ikke, om man vil lægge værk til mig her. Lad os prøve at se. Jeg kan ikke se, om de vil se mig på den vinkel der. Okay. Jeg ved ikke, om jeg gemmer for dårligt. Det går derovre. Nej, jeg måske gemmer for dårligt. Jeg ved ikke, om jeg gemmer for dårligt. Okay, de går forbi. Sådan. Det er super, det her, ikke? Men selvfølgelig er det også forventeligt, at jeg måske vil tage det her område, fordi nu har vi gemt os andre steder. Jeg ved ikke, om det er et godt gemmested, det her. Jeg ved det ikke. Jeg har aldrig prøvet at gemme mig før her. Men det ser for fedt ud, venner. Okay. Det var bare noget, der faldt ned der. Alright. Jeg kan lige ane den derude, ikke? Der kommer en der, ikke? Og jeg tror ikke, det er den samme vinder igen. Det tror jeg ikke. Lige prøv at se. Han gik forbi mig! Markus gik forbi mig! Og jeg var sikker på, at han havde mig der. Jeg er med. Markus, vi skal ikke herover. Gå væk! Han har set mig. Den samme har set mig igen. Oh my god, han har set mig igen. han har set mig igen. Trøste præmier. Præmier til alle. Men altså, jeg har jo faktisk den til Jira her. Jeg har en Dark Matter, lad os prøve at se. Så det er den her, en Dark Matter Gold Horse. Det er han blevet lovet. Han vandt fair and square, så han får selvfølgelig en Dark Matter. Alright, lad os prøve at se her. Hvor mange har vi herinde? Så vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alright, vi har 8, der har været inde og spille. Vi kunne godt give dem en hver. Lad os prøve at se. Det bliver dyrt der. Nå, det gør vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alright. Okay. Så lad os bytte med folk. Trøstepræmie. At Batman får en trøstepræmie. For at have været med. Så du får sådan en der. Bum. En til Diamond Man. Tak fordi du var med. Så skal vi have en til Chip. Chip skal lige ændre den, så tager vi Peter. Og Peter får en trøstepræmie her. Værsgo, Peter. Oh, han giver mig 10 gems. Alright, det fatter. Jeg tager gerne 10 gems, ikke? Der har fået den meget billig, min ven. Meget billig. Og den byttede. Så går vi videre til Coreblox her. Coreblox skal også have en trøstepræmie. Og lad os prøve at se. Så skal vi lige have Marie her. Skal også have en trøstepræmie. Marie, du skal også have en. Værsgo til dig. Det behøver du ikke give. Marie, det behøver du ikke give det der. Jo. Okay, Marie, du skal ikke give mig alle dem der. Okay, du har rimelig mange. Okay, færdig. Du har mange. Okay, lad os være med at slås om det. Okay, så du vil gerne give den der. Alright. Så bytter vi. Alright. Okay. Okay, Marie. Så. Ja, okay. Det er færdig. Tak for det, Marie. Det var rigtig pænt. Og så tager vi Pink. Pink skal også have en trøstepræmie. Du får den her. Det er jo lige før, at det bet, Marie har givet mig opvejer, fordi bet, vi har givet væk sådan en samlet bet power. Og så skal vi have... Markus skal også have trøstepræmie. Lad os prøve at se. Trøstepræmie til Markus. Også til ham. Okay, så nu mangler vi... Dagedag. Du skal ændre dine trade settings. Så vi bytter med Dagedag her. Så der lige er en trøstepræmie til Dagedag. En gul hårs til dig, min ven. Og så skal vi bytte den sidste, som var Chip. Lad os prøve at se. Chip, du skal have sådan en der. Værsgo, min ven. Og så har alle fået et pet. Og med det sagt, venner, vil jeg sige tak, fordi I så med. Hvis I også kunne tænke, at jeg måske var heldig at være med i sådan en video her på et tidspunkt. Den blev endt med at blive rigtig dyr. Så, så hop ind på Discord-serveren. Og så giver jeg besked derinde, hvis der sker noget. Anyways, tak fordi I så med. Giv videoen like, hvis du kunne lide den. Og så ses vi. Hej.